Færre konflikter og et forbedret samarbejde. Sådan er konklusionen i Greve Kommune efter et vellykket forsøg med en serie tværfaglige undervisningsforløb i et boligfællesskab for borgere med sindslidelser. Sidste år der var der en del konflikter borgerne imellem, og vi talte så med beboerne og efterhånden så fik vi sporet os ind på, I skal vide noget mere omkring diagnoser. I skal vide noget mere om, hvordan håndterer man konflikter. Ja, resultatet blev 9 undervisningsaftener, hvor der var forskellige emner. Det var om diagnoser, om bivirkninger, om medicin. Det var om kost. Og så noget med at høre andre, som har haft en psykisk sygdom og er kommet igennem det, og er kommet ud på den anden side, og måske bo på et bosted, kommet ud og nu bor alene og sådan nogle ting. Det vil de også rigtig gerne høre om sådan nogle gode historier. Der var så spisning med i det bagefter. Så har vi simpelthen bestilt mad. Og det siger borgerne også, og det har simpelthen også været rigtig dejligt at spise sammen bagefter og sidde og snakke sammen på den facon. Det har været rigtig godt for dem. Jeg synes helt klart, der er kommet mere ro. Det er ikke sådan, at de der konflikter, hvis man tager udgangspunkt i dem, at det er ikke lige så hurtigt til at blive optrappet som tidligere. Og jeg synes helt klart, at folk sådan har fået mere forståelse for hinanden og for, hvad de sådan går med inde i sig selv. Udover den bedre stemning på bostedet, har undervisningsforløbet også givet struktur på samarbejdet mellem distriktspsykiatrien i Greve, Rusmiddelcentret og Pædagogisk Psykiatrisk Vejledningscenter, som er de 3 instanser, der er involveret i arbejdet med beboerne på skoleholdene. Jeg har fået et meget tættere samarbejde med dem fra PPV og dem fra Misbrugscentret. Nu ved jeg, hvor de er henne, og det er meget nemmere for mig at kontakte dem og sige, jeg har et problem her. Kan I hjælpe mig med det, eller hvad skal jeg gøre? Hvad kan I vejlede mig i? Den her kontakt mellem hinanden, den er blevet lidt kortere, og det er blevet lidt nemmere sådan at få fat i hinanden og lave nogle møder sammen, og egentlig bare lige for at høre, hvordan det sådan går omkring en borger. Det er jo ikke sådan, at vi ikke har kendt hinanden før. Selvfølgelig har vi det, fordi vi har jo alle sammen vores gang i det her boligfællesskab. Nu har vi simpelthen gjort det formaliseret, at 2 gange om året, der skal distriktspsykiatri, socialpsykiatri og borgeren mødes til en trekantssamtale og snakke om indsatsen over for borgerne. De 9 undervisningsaftener har opnået så stor opbakning blandt beboerne og de ansatte, at man allerede nu planlægger en ny række undervisningsaftener til efteråret.